Og så er det Clemen Clemensen, Ove Leth Sørensen, Marianne med det store lyse hår. Hun kommer til at blive en vigtig del af galleriet fremover. Og så kom Christina Bartram, den der skønne billedkunstner med irisen derovre. Hun kom faren en dag for at aflevere sine billeder. Og så var hun der hele dagen og fik styr på det hele, og var rigtig glad for. Og så det skønne at opleve en kunstner, som går og roser de andre kunstnere. Vidunderligt. Jeg havde det rigtig dejligt med det. Og så tak til min søster Anne-Grethe, og hendes mand Ove, og Shia, og Tue. Og tak til alle de kunstnere, som er her i dag, som er kommet. Lind vil komme, og jeg ved, Christina Bartram er her, Annette Wier, Bent-Marie Kjeldbæk kommer. Ole Søndergaard er her et eller andet sted. Anne-Marie Sten Petersen. Og så må jeg fortælle jer, at min søster, hun spurgte mig for nogle tid siden. Det er ret lang tid siden. Det er et halvt år. Hun siger, Geo, skal du nu åbne et galleri igen? Og så sagde jeg, ja, det skal jeg, fordi jeg bliver nødt til det. Jeg elsker at have med kunstnere at gøre, og jeg elsker at formidle kunst og prøve at forklare og sætte folk i forbindelse med kunstværkerne. Det har jeg en. Jeg kan ikke ret mange ting i livet, men jeg kan det der med at forklare og få folk til at lige få set en flig, at kunne komme ind i billedet og få en fornemmelse for, hvilke ord, der kan være i et billede. Og det synes jeg selv, jeg er rigtig god til. Det er det eneste, jeg sådan rigtig kan, synes jeg, her i livet. Og så tak til kunstnerne, alle de her kunstnere, der er kommet. For det er jo umuligt at lave den her dag i dag, hvis ikke vi havde haft kunstnerne. Så det er jo jeres fortjeneste, at sådan en dag som i dag kan ske. Og så lige til sidst. Hvad er det for en mærkelig ting, det der med kunst? Ikke? Vi farer til gallerier. Vi farer til Galleri Orange, til Luciana og andre steder. Og hvorfor gør vi det så? Jamen det gør vi, fordi at kunstnere er nogle andre mennesker end os. De er mere følsomme. De er som seismografer. De opfanger alt. Både positivt og negativt. Det kan være en eufori, det kan være en angst. Det kan være hvad som helst. Skønhed over naturen. De kan stå i en kø i Kvickly og observere et spil imellem to mennesker. De kan se fjernsyn og se noget om den amerikanske udvikling i politikken og så videre. Det er det, de formidler igennem deres billeder. Og det er det, vi lytter til. Og det er der. Vi er ikke rigtig klar over det selv, hvad det er, der sker. Men kunstnernes værker er i virkeligheden vores spejl. Det kan godt være, at det er et lille sekund eller to, hver gang vi kigger på billederne, men det er så utrolig vigtigt for os. Til allersidst lige en tak til min arkitekt, Tom Stepp, som har lavet disken og bordene og lampen derude og knagerne, og så lavet de her fantastiske svævende vægge, der er her. Og så til Ole Søndergaard og Lennart, som har lavet grafikken, den nye grafik til galleriet, som jeg synes er formidabel. Og så til allersidst. Vi skal ophøje kunstnerne, vi skal gøre mere for dem, fordi de er anderledes, de er mere følsomme. Det kan godt være, at de er sådan lidt cool og hårde i overfladen, nogen af dem. Men det dækker over en utrolig følsomhed, og det er derfor, at kunsten er så vigtig for os. Og så mange tak til Henrik Møller, vores
store politikere her i byen, som vil komme og, og være med til at åbne galleriet. Men mange, mange tak for, at I vil komme. Hvis der er nogen, der var i tvivl om, hvorvidt det var en god idé at lave et galleri nede på havnen, så behøver vi sådan set bare at kigge omkring. Der har allerede været røster frem om, hvad brandmyndighederne vil sige til sådan et fremmøde, som der er her i dag. Jeg synes også, at både med det fremmøde, der er, men også når man ser lokalerne, man ser udstillingen, som er her nu, så giver det jo rigtig god mening, at det var Geo, der vandt udbuddet. Fordi udgangspunktet for at vinde udbuddet til at få lov at være hernede, han skal jo betale husleje, men det, at Geo er blevet udvalgt i forhold til så mange andre, der kunne være på de her fantastiske lokaliteter, har jo været vurderingen af, at Geo med sit galleri vil kunne være med til at tilføre noget værdi til det her område. Altså en win-win-situation med, at havnen får tilført noget, som vil gøre havnen sjovere og mere spændende og mere levende. Og win for Geo, fordi der forhåbentlig vil komme endnu flere mennesker op og opleve hans galleri, end da han var på Badevej. Det er jo lige før, at vi skal døbe det til Le Nouveau Galerie Orange, som du selv sagde. Det er et nyt galleri, der er der. Men jeg synes, Geo, du skal tage det som en kæmpe cadeau, at Kodo kunne det også have været, men så skal vi vente længe, at du er blevet valgt ud, fordi jeg synes, der ligger et stempel i det. Og en af de ting, som jeg synes er vigtigt, jeg synes, man kan se det på udstillingen i dag, men generelt også, når man tidligere kom på det gamle Galleri Orange, det er, at det, der har været overskriften, det er kvalitet. Altså nu snakkede du om, at kunsten var et spejlbillede. Der er nogle af os om morgenen, der er lidt i tvivl om kvaliteten af de spejlbilleder, der er. Det er ikke alle sammen, der er lige gode. Og det vil sige, det er også et spørgsmål om kvalitet, og det er noget af det, som du sætter i højsædet, at det tror jeg er vigtigt og centralt, at kvaliteten er overliggeren. Jeg synes, udstillingen i dag er et tydeligt eksempel på, at du sætter nogle standarder for, at det ikke er ligegyldigt, hvilken form for kunst du gerne vil præsentere for os. Et er, at du skal sælge noget af det, men det er også et spørgsmål om, at vi skal tilbydes det bedste. Vi skal ikke have noget, der ikke er godt nok. Og det er jo kendetegnet ved dig, det med kvaliteten, fordi hvis man skal have en kop, jeg ved ikke, om I har været nede hos Geo og få en kop kaffe. Altså en kop kaffe er jo ikke bare en kop kaffe. Det er et spørgsmål om de her bønner, der er helt specielle. Hvis man skal drikke en kop kaffe, så skal man drikke en god kop kaffe. Ja. Der skal være kvalitet i. Og det vil jeg sige, det glæder jeg mig til at komme forbi her og drikke rigtig god kaffe. Jeg synes, stedets beliggenhed, du fortalte lige en historie om, at du ville kalde terrassen derude for orange scene. Og det er jo rigtigt, nu er det jo lidt koldt, men om sommeren kan I ikke se det. Tænk at få lov at spille på orange scene. Det bliver et skue uden lige, og det er jo helt rigtigt set. Det vil være med til at give noget energi. Men jeg synes jo også, at den her udsigt er fantastisk. Jeg tænkte, det var lige før nede i hjørnet, der skulle være en kunstner, der havde atelier hernede. Altså, det er jo fantastisk udsigt, som er her. Jeg håber og tror på, at du vil blive ved med at sætte baren rigtig højt. Jeg tror ikke på, at kvalitet det fornægter sig. Og så vil jeg sige, som kulturudvalgsformand, så glæder jeg mig simpelthen bare over, at vi i den her kommune, den her by, har steder som Geos her, hvor vi hylder kunsten, og vi hylder kvaliteten i kunsten. Så Geo, tusind tak for, at du gad at åbne Nouveau Galerie Orange. Tak skal du have.